hvis I så min anden video, så var det, jeg sagde 100 likes, ikke en 100 views. Men tak for, at det I har gjort. Men jeg vil gerne stoppe den her timer, hvis jeg får 100 likes, eller 10 likes og 100 views. Så hvis jeg kan det, og jeg fik lige en notifikation af min ven, fordi at han uploadede en ny video. Så også tjek den ud. Hans kanal er Anton League. Anton 2015 er hans nickname. Og du skal tjekke hans videoer ud. Han har 3 videoer nu. Og I skal i hvert fald subscribe og like hans videoer. Så det vil gøre ham glad. Og husk at subscribe til mig og ham. Og stop den her timer, please.